Hej. Hej. Hej Og om... nu skal du hellere sige stille. Ja. Okay. Vi har fundet ud af, hvor der er en nøgle henne. Så vi kan komme ind i et mega scary hus. Og ja, det er mig sjovt, vi er rigtig bange for det hus. Vi kan ikke lide det. Det er fordi, der er sådan et barnespil. Hallo. Gå lige ind i det andet. Gå lige ind i det andet, mand. Hallo. Sådan. Okay, du skal blive herinde. Nej, okay, du går bare ind i der. Ja, Dreamscape, og det er virkelig scary. Altså, det er lidt nemt at finde ud af, men det er nemt at finde ud af. Nu går tukken. Du ved altså ikke lige, hvordan jeg kommer op herfra. Nej, var det noget kød? Gå hen til pigen. Det må virkelig. Og det er så langsomt. Nej, men det er fordi, du har gået forbi pigen. Piner, jeg er bare. Ja, jamen som du ser, problemet er, at jeg kan ikke komme op. Det er det sjovt. Det er fordi, man kan komme op gennem pigen. Nej, men det skal jeg. Jo, det har jeg selv. Ja, så ved jeg. Nej. Ja. Yes. Godt, nu har vi lige fundet ud af, hvordan man skal gøre det. Og nu ved vi, hvor nøglen er. Ja, vi gør. Den er her. Og nu kan vi komme ind i huset. Bare gå helt op i hullet. Har lige fundet ud af. Ja, jeg synes det. Okay, jeg går lige ud af det. Ja, gå lige ud af det. For jeg vil rigtig gerne se sådan noget. Ja. Så gå ind. Det er scary, mand. Sygt godt, mand. Så. Lige præcis så synes jeg, det er YouTube. Det kan vi gå. Prøv at se, det er sammen. Det er lidt scary, synes jeg. Ja, men hvad er det så, man skal nu? Hvad får du? Vi kigger lige på nogle billeder. Det er nogle fly, det der. Du kan prøve at kigge i den der. Der er nok sket en eller anden atombombe, tror jeg. Jeg tror, jeg ved. Jeg tror, jeg har et forslag. Prøv at kigge i den der. Kan man godt det? Det er ikke. Okay. Nå, det kan jeg jo. Kig i den. Der. Det er sådan sådan. Prøv at kigge i alle. Hov. Jeg tror, det er den første nøgle. Jeg tror, man skal finde. Altså, det er sådan noget, den første papir, den anden papir, ligesom i Zelda. Nej, Slender. Jeg skal finde 8 papir. Ja, men det her, det er bare det. Du skal finde nogle nøgler. Det er lidt anderledes, tror jeg. Det er nok en rigtig rækkefølge, man skal. Ja. Det er det nok. Fordi, var det ikke, det der, var det ikke den der, vi kaldte Carpin? Det er sådan. Striben. Så der bliver nu. Ja. Nu peger de den vej. Det er virkelig vildt. Nej. Nå. Jo, det har vi. Nå, men nu har vi da fundet ud af det der. Nu tror vi ved, hvad vi skal. Jamen, vi sagde, vi ikke gad spille, fordi der kunne vi ikke finde pointen i det. Nej, vi synes også, det var lidt scary først. Ja. Altså, det synes jeg egentlig er stadig der. Jeg synes, det er lidt hyggeligt. Ja. Men vi så sådan noget YouTube. YouTube, det er fandme godt. Det er sådan hjælp os. Jeg må også engang, der spillede jeg lidt med Indiana Jones. Så dengang jeg var med sådan noget. Så... No! Så
Så ja, så kunne jeg ikke finde ud af det, så gik jeg bare ind på YouTube. Har jeg det så? Ja. Ja. Helt vildt, hvad man kan på YouTube. Ja, det er det. Tror du nogensinde, der er nogen slender, der har fået det sidste papir? Ja, nogle gode. Men er det ikke meningen, at skal tabe slender? Nej, det er meningen, at skal vinde. Men hvordan vinder man? Jamen, det er med at finde alle 8 papirer. Ja, hvad sker der så? Det ved jeg ikke. Helt op. Det er i hvert fald det, vi gjorde før. Prøv at gå helt op i den der pæl. Mm. Vi har fundet den første nøgle. Så det der nok ikke den anden. Nej, jeg tror det var den der sådan en kappe. Men vi skal finde... Men det er jo rigtigt, den sagde, at vi skulle finde det der... Vi skulle finde et eller andet. Ja, så vi holder lige en pause, og så starter vi. Så finder vi lige ud af det næste. Ja, så ses. Hej.